synes, uddannelsen er rigtig, rigtig god, fordi at lærerne herude, de ser virkelig på den enkelte, og de giver det enkelte studerende muligheder. Jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig at forske videre i udskole og udvikling af alternativ undervisning. Jeg synes, det er et utroligt spændende felt, hvor vi egentlig ikke ved ret meget som danskere endnu, men hvor det er der, hvor skolen virkelig kan forbedres. Fordi vi lever altså i det senmoderne samfund lige nu, hvor det er, at de kære unge mennesker, at de kan finde ud af at bruge en computer, de kan finde ud af at tilegne sig selv viden. Vi skal måske bare lære dem, hvordan det er, de skal håndtere den, og hvordan man kan lære dem at huske på alle de her ting, for der er så mange ting omkring den. Så det kunne jeg rigtig, rigtig godt tænke mig at undersøge nærmere i fremtiden. Og det synes jeg, at når ligesom seminariet, de giver mig mulighed for. Det synes jeg virkelig. Jeg skal selv i udlandspraktik nu her, og glæder mig helt vildt. Jeg kan næsten ikke få armene ned over det. Og det synes jeg, der er endnu et tegn på, at de giver virkelig en muligheden for det, og viser en selv et vejen, hvor man egentlig gerne vil hen. Det synes jeg, det er rigtig dejligt.